Mads, I vinder med et mål over Nordsjælland i en meget hektisk kamp. Hvordan oplever du opgøret? Jamen, hektisk. Sindssygt hårdt. Jeg tror, der går et kvarter, så er jeg meget, meget tæt på lige at vinke ud til Claus. Skal jeg lige have en pause? Men fuld fight, og ja, så kan vi måske godt lukke kampen lidt tidligere. Altså, jeg føler ikke, at Nordsjælland de spiller sindssygt godt til sidst, og vi dækker meget, meget godt op, og det får vi ikke rigtig lukreret på til sidst, synes jeg. Så det er derfor, den bliver så spændende. Så er det jo godt, at vi har Kokholm. Hvordan, eller kan du prøve at beskrive, hvor vigtigt de her to point lige var? Jamen sindssygt. Jeg tror, vi rykker op på en 11. plads nu. To point fra stregen. Bedre indbyrdes end, Mors. Altså, jeg synes, det er bare to sindssygt vigtige point. Og så er det sindssygt vigtigt, at vi for anden gang i streg kan vinde på hjemmebane og vise nogle af de tilskuere her, at man skal ikke komme til Lemie og tro, at det giver point hver gang i hvert fald. Og uden at fornærme dig, Thymann, så de første par kampe, der har det ikke været den Thymann, som vi kendte i sidste sæson, men i de to sidste hjemmekampe her, som du snakker om, der har vi vundet, og der har du også været en stor del af det. Hvorfor det? Hvorfor først nu? Jamen, hvorfor først nu? Altså, der har været... jeg havde en lang skades... en for lang skadesperiode. Og det... Det er jeg åbenbart ikke særlig god til, det der med at være skadet, så jeg kom tilbage i dårlig form, og det skulle spilles ind, og så spillede Porup sindssygt godt. Så er det jo svært at stjæle minutter fra en spiller, der egentlig var vores bedste spiller de første 10 runder. Han har også været med til at vinde mange point, så jeg tror måske, det er okay. Når Porup så bliver skadet, og jeg får lov til at spille foran 1000 mennesker, der er lige så engageret som jeg selv er, så desværre ikke at give den fuld arm, så håber man jo bare på det bedste. Nu snakker du om dårlig form. Er dunken ved at være væk dernede? Ja, dunken, den er ved at være væk, ja. Jeg synes jo, det er mit trademark. Nej, den er ved at være væk, og jeg er ikke mange kilo fra at være i den form, jeg var i sidste år. Og så tror jeg også, det kommer til at hjælpe på det nu, at vi snart får en pause, og jeg kan få lov til at løbetræne igen med mit knæ. Det kommer til at gøre det lidt lettere, tror jeg. Ja, og hvad hedder det? Ribe Esbjerg, næste kamp, sidste kamp inden VM-pausen. Der vinder en lang pause, ja. Hvad er det for en kamp? Det er 2 point. Nej, det ved jeg ikke. Det er en fed kamp, forhåbentlig. De plejer for mange mennesker i Ribe. Det er også der, de spiller bedst, desværre. Men lad os nu se, om vi ikke kan gå ned og drille dem igen. De har fået Enderlej tilbage, og han spiller åbenbart helt vildt godt. Han er åbenbart rigtig god til at være skadet. Men hvorfor skulle vi ikke kunne udfordre dem? Det har vi jo gjort før. Tusind tak, og tillykke med sejren. Mange tak.